Jeg ved ikke rigtig, hvornår det er passende at komme med en servicemeddelelse. Men måske kunne det være nu. Vi er jo sammen i Indre Mission. Kirkelig forening for den indre mission. Og der er det jo god latin at være tro mod kirken, folkekirken, vores lokale kirkebygning. Kurt, han har det så forfærdeligt, for han er kommet til at bygge et kirketårn. Det er det, I kan se herom bag ved sådan et kirkeklokketårn, og han er så bange for, at han nu bliver fyret i Indre Mission som fritidsforkynder, fordi han har bygget et kirketårn. Og det, som jeg egentlig bare ville, det var at opfordre til, om ikke vi kan stå bag ham og sige, at han kan godt blive ved med at være ansat i Indre Mission, selvom han har bygget et klokketårn. Er vi enige om det? Ja. Det er jo godt. Det er jo godt. Vi vil folde vores hænder og bede sammen. Vi takker dig, vor Gud og himmelske Far. Du, der er ophøjet i højhed og hellighed og almagt. Og du, der er evig, du, der var, du, der er. Og du, der stadigvæk er den, der vi ikke er mere på denne jord. Vi takker dig for, at dig må vi kalde vores far, for Jesu døds og opstandelses skyld. Og tak fordi, at når vi så samles i dit navn her, så er der en mere her, end vi kan se med vores øjne, nemlig dig selv. Og nu beder vi om, at du vil velsigne vores gudstjeneste fortsat. Amen. Og lad os rejse os og høre fra Matteus evangeliets 14. kapitel, vers 22. Straks efter nødte Jesus disciplene til at gå ombord i båden og tage forvejen over til den anden bred, mens han selv sendte skarerne bort. Da han havde sendt skarerne bort, gik han ene op på bjerget for at bede, og da det var blevet en aften, var han alene der. Båden var allerede mange stadier fra land og kæmpede med bølgerne, for vinden var imod. Men i den fjerde nattevagt kom han til dem gående på søen. Da disciplene så ham gå på søen, blev de skrækslagne og sagde, det er et spøgelse. Og de skreg af frygt. Og straks talte Jesus til dem og sagde, vær frimodige, det er mig. Frygt ikke. Men Peter sagde til ham, Herre, er det dig, så befal mig at komme ud til dig på bølgerne. Han sagde, kom. Peter trådte ud af båden og gik på vandet hen til Jesus. Men da han så den stærke storm, blev han bange, og han begyndte at synke og råbte, Herre, frels mig. Straks rakte Jesus hånden ud, greb fat i ham og sagde, du ledetroende, hvorfor tvivlede du? Da de kom op i båden, lagde vinden sig. Og mændene i båden kastede sig ned for Jesus og sagde, sandelig, du er Guds søn. Amen. Menneskelivet er jo en pose blandede bolsjer. En pose blandede bolsjer, sådan er livet, har en engang sagt, og det er jo rigtigt. Og sådan har det været siden syndefaldet. Med syndefaldet blev verden ramt af en katastrofe, og det er derfor, der sker katastrofer. Med syndefaldet der blev verden ramt af sygdom, og det er derfor, der er sygdom. Med syndefaldet blev verden ramt af en storm, og det er derfor, det kan storme i menneskelivet. Men samtidig så er vores verden også ramt af genoprettelseskræfterne i Jesus. Jesus har bragt genoprettelseskræfterne i spil, opstandelseskræfterne. Jesus har bragt lægedom til en syg verden. Og derfor kan storme, der rejser sig, lægge sig igen. Og det oplevede disciplerne på Jesu tid. Mange gange oplevede de. Også lige omkring det, vi har læst som tekst i dag. Disciplerne, de havde netop været sammen med Jesus, og Jesus gjorde et madunder. 5.000 mænd plus det løse
De har fået alt, hvad de kunne spise. Det skete ude i en ørken, hvor der var sand, sand, sand og atter sand. Så langt øjet rækket. Og efterhånden så begyndte maverne at knurre, og bændelormene, de var i krise. Hvad gjorde Jesus så ved det? Han gav sine disciple besked om at dele mad ud. Og så blev de vel omkring 10.000 mennesker mætte. Disciplerne, de skulle ikke tage hen til den nærmeste takeaway. Nej, de skulle bruge det, de havde, nogle få fisk og nogle få brød. Og så skete det. At det, der ikke kan ske, det skete alligevel. Et under. Jesus brød de naturens love, som han selv har skabt. Alle blev mætte, også katte og høns, og så blev der endda levninger til overs. Bagefter så havde folkene kun én ting i hovedet. Jesus skal være vores konge. Sådan en brødkonge. Hvilken fremtid med Jesus som konge. Problemknuseren som konge. Og da Jesus så mærker det, kravet om at være en dennesidig brødkonge, hvad gør han så? Stiller sig op på tronen og siger, her er jeg. Kan I nu bare hylde mig? Nej. Jesus trak sig tilbage, står der. Op i bjergene. For han vil nemlig ikke nøjes med at give det næstbedste. Det næstbedste, det gør han aldrig. Jesus er ikke kortsigtet. Vi ser kort. Jesus ser langt. Vi ser kun brudstykker. Jesus har overblikket. Det evigt bedste vil han give os, og derfor begyndte han med at skuffe dem, for at kunne komme til at give det evigt bedste. Og så siger Jesus til disciplene, at de skal tage et par både, og så skal de sejle over på den anden bred. Og imens de så sejler ud på søen, så går Jesus ind i maskinrummet. Han går op i bjergene for at bede. For når vi folder hænderne, så er vi i Guds riges maskinrum. Og mens Jesus så var i maskinrummet, så sad disciplene i båden, og det blev en mærkelig sejltur. Disciplene, de glemte den aldrig. Mens Jesus kæmpede en usynlig bønskamp, så kæmpede disciplene en synlig kamp ude på søen mod naturens kræfter. Og på den sejltur fik Peter sit livs store forskrækkelse. Han havde godt nok fået en del efterhånden, men den her, det var vist nok alligevel den største. Pludselig kommer Jesus gående hen over den oprørte sø. Gennem problemernes oprørte bølgegang kom han. Og sådan gør han jo stadig. Problemer og vanskeligheder, bøvl og besvær, kan så tit være hans bro, han går på ind til os. Og på den måde, så kan der jo komme sandhed i den gamle sentens, at nøden kan blive bære af nåden. Og Peter fik sig en dukkert, da han flyttede øjnene væk fra Jesus. Plump, så sank han ned i bølgernes undergrund. Men der var en udrakt hånd fra Herrens trone, som vi læser i det gamle testamente. Jesus greb Peters hånd. Så den beretning, som vi har læst nu, og som også Ernst læst i en anden version, og det er som en skål. En skål med en hel række vidunderlige perler og diamanter. Og nu vil vi tage nogle af perlerne og diamanterne frem. Det er jo, som vi ved, i mange kirker, der er der kirkeskibe hængt op. Det gælder ude på kysten, men det gælder altså også inde på Børlandet. Og hvorfor er der hængt kirkeskibe op i kirkerne? Det er der, fordi det skal minde os om en sandhed. Skal minde os om den sandhed, som vi synger om. Jeg er en sejler på livets hav, i en lille båd, der gynger, og så videre. Ikke? Det er din og min livsvirkelighed. Det skal kirkeskibet minde os om. Vi er døbt ind i den virkelighed at være i en båd.
En båd tømret sammen af det, Jesus har gjort for os. En båd, der sejler mod himlen. Og nu gælder det om, at vi ikke falder over bord undervejs. Dåben er sådan en båd, fordi dåben er en sammenknytning med Jesus. Nu gælder det om, at vi ikke falder over bord. For om os gælder jo, hvad Flemming Bamse Jørgensen sang om i sin tid. Jeg kan ikke gå på vandet, men jeg kan så meget andet. Det gælder om ikke at falde over bord ned i vandet, for i syndefaldets verden, der er vandet forurenet. Det er som, der kommer et stort skib sejlende, og pludselig så fosser olien ud af det store skib. Sådan er den livsvirkelighed, vi lever i, forurenet. Så kommer der en trawler, og fiskene ned i vandet, de gisper efter vejret, så kommer der en trawler, og den samler fiskene op i sikkerhed og i rent vand. Og sådan er det også, som vores virkelighed er. Der kom en gennem det forurenede og samler os op. Det er Jesus. Det gælder om, at jeg lader mig samle op. Det er det, vi kalder tro. Og at tro, det er dybest set at dele livets øjeblikke med Jesus. Mens jeg er på livets sejlads, så kan der ske så mange ting. Der kan ske det, at storme rejser sig. For i syndefaldets verden, der blæser det. Stormene, de kan være vidt forskellige. Og der er nogen, der er virkelig nogen. Der er virkelig nogen, der får flere storme end andre på denne jord. Og spørger vi hvorfor, så får vi ikke nødvendigvis et svar. For syndefald betyder, at der er gået et rullegardin ned, så vi ikke kan se klart. Ja, i livet er der mange regnestykker, der ikke vil gå op, fordi vi lever bag ved syndefaldets rullegardin. En slags storm kan være sygdom. Hvorfor mig? Hvorfor nu? Gåder uden svar, spørgsmål uden svar. Eller det kan storme i tankerne, og det kan storme i følelserne. Og Axel læste jo fra salme 94, hvor det blandt andet stod, at salmisten skriver, når urolige tanker tog til mit indre, hvad så? Så gjorde din trøst mig glad. Stormvejr kan være midt inde i troslivet, når tro og tvivl tager livtag. For tro og tvivl er tvillinger, som afdøde biskop Geil har formuleret det. Eller det kan være anfægtelsens storme, mund jeg når det skønne land. Jeg som snubler gang på gang. Antallet af storme er forskellige, fordi livskæbne er forskellige. Det kan også spille ind, at vi har forskellige menneskesind. Menneskesind er forskellige. Vi er født med forskellige sind. Der er nogen, der har bløde og sarte sind. Fine tråde er det i deres sind. Der er andre, der har robuste sind. Der er nogen, der har let til bekymringer, og der er andre, der er født optimister. Der er nogen med lyse sind, der er andre med mørke sind. Og dette sind, som vi har, det er jo vores vuggegave. Vores vuggegave. Og vi skal leve vores trosliv med den vuggegave, vi har fået. Uanset hvad stormen hedder, så gælder det, at Jesus er stormes mester. Han, der indsatte naturloven, han kan også bryde dem, så det, der ikke kan ske, det sker alligevel. Såvel i den fysiske verden, som i den åndelige. Som Jesus på tekstens dag kom gående hen over bølgerne, sådan gør han det stadig. 2000 år efter. I Pippi Langstrømpes begivenhedsrige liv, der er der en episode. Pippi og hendes kammerater, de går og keder sig. Og så foreslår Pippi, at de skal gå ned til søen og gå. Prøv om de kan gå på vandet. Og så siger Annika, nej, det kan der ikke. Det kan man da ikke. Snus fornuftig som hun er. Ingen kan gå på vandet. Og så svarer Pippi Langstrømpe nogenlunde sådan, det er da ikke umuligt. Det var der en, der gjorde engang. Tømmersønden fra Israel. Og hun tænkte på Jesus.
Og i menneskelivet er det under tiden sådan, at Jesus netop kommer til os i bølgegangenes storme. Så længe Peter han så på Jesus, gik det, men da han flyttede blikket til problemernes bølger, så sank han. Sæt mig, så jeg ser dig, Jesus, skriver Lina Sandell. Det gælder om at se på Jesus. Og apostlen Peter skriver, hold jer altid Herren for øje. Hold jer altid Herren for øje. Og poeten skriver, når du længe har på solen stiret, kan du solen alle vegne se. Gud give, du kunne se på Jesus, indtil du ham alle vegne så. I stormenes verden kan livets puslespilsbrikker gå helt i kluder. Selvforskyldt, uforskyldt eller en blanding af begge dele. Livets puslespil kan gå fuldstændig i kluder. Ingen af os er garderet imod det, så længe vi er på denne jord. Det er en historie, der fortæller om en far, der skal være barnepige for sin lille dreng. Og samtidig så vil han sidde inde på kontoret og arbejde. Men igen og igen kommer drengen og siger, far, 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 far. Og hele tiden bliver far forstyrret, og far tænker, hvad skal jeg dog gøre for at få ro? Og så slår det ham, at op på loftet, der ligger der et stort, stort puslespil med masser af brikker. Og det henter han, og så siger han til sin dreng, når du har sat disse brikker sammen, så må du komme og forstyrre far. Og der var flere hundrede forskellige brikker. Nogle var skæve, nogle var firkantede, nogle var halvrunde. Alle mulige former for puslespilsbrikker. Og far tænker, så, nu bliver der ro i længe. Men kort tid efter, så kommer drengen igen, og så siger han, far, så er jeg færdig. Lidt stolt var han vel, men alligevel måske også lidt irriteret. Og han spørger, hvordan gjorde du det, min dreng? Så svarer drengen, jo, jeg kom til at lægge mærke til en ting. Jeg kom til at se om bag på bagsiden af puslespilsbrikkerne. Og der kunne jeg se, de skulle udgøre et billede af et ansigt. Et ansigt. Og så satte jeg ansigtet sammen. Og så kom puslespillet til at hænge sammen. Vi har et ansigt at se på. I livets stormvejr, i de gode dage, i de mørke dage, i de problemfyldte dage, vi har et ansigt at se på. Jesu ansigt. Glem aldrig at se på Jesu ansigt. Der sker noget med tilværelsen, når vi ser Jesu ansigt. Midt i det liv, som kan være det mest forvirrede puslespil for os at se. At se på Jesu ansigt, det gør noget ved puslespil, der går i stykker. Livets puslespil. Se på Jesu ansigt. Når livets puslespil ikke vil hænge sammen, så gælder det om at se ansigtet, Jesu ansigt. Se ansigtet, i stedet for at stirre på det puslespil, der alligevel ikke vil gå op. Se på Jesu ansigt. I en lille båd, der gynger, jeg er en sejler på livets hav, det er dit og mit liv. I blandingsvejr, i stillevejr, i stormvejr, og en dag så kommer den sidste storm, dødens storm. Hvis ikke han selv kommer på himlens skyer inden da. Og jeg ved ikke, om man i mange år har snakket om de sidste tider, men for mig ser det nu ud som om, at det nærmer sig. Alt går jo efterhånden i kluder og i fisk. Der er ingen løsninger, og løser man et problem, så er det bare et nyt. Råhed, naturkatastrofer, kriser. Han kommer på himlens skyer. Det gør han. Vi har et sted at se hen til bølgernes mester, så længe vi er på denne jord. Og til ham, der sagde om den sidste storm, dødens storm, at den, der tror for mig, han skal leve, om han end dør. Bag det liv, der kan føles som puslespilsbrikker i kaos, er der et ansigt. Og er der en hånd, lad os holde fokus på ansigtet. Og lad os overgive os i hånden ovenfra. Og lad os så, mens vi gør det, leve et frimodigt trosliv på denne jord. Og være troens smittebærer
så længe vi får dette vidunderlige og problemfyldte menneskeliv, og være troens smittebærer. Og gør ligesom stjernerne. Stjernerne, de hænger ved himlen, men de lyser på jorden. Det er det, der gør kristenlivet meningsfyldt og stort og herligt. Give Jesu favn dig ind, han skal ej dig kaste hen. Tryg for verdens kastevind, er du hos din fuldtro ven. Lad det storme, som det kan, du skal komme vel i land, synger vi. Lige et par ting mere. Der er noget tankevækkende i beretningen om stormen på søen. Skyldtes disciplernes problemer, at de gik egne veje? Nej, det gjorde de ikke. Var det fordi, de modsatte sig Jesu vilje og tænkte, de skulle nok selv finde vejen, at de fik problemer? Nej, det var det ikke. Disciplerne, de gik netop på Jesu befaling ned i båden for at sejle over, som Jesus havde sagt. På Guds viljes vej var de. Og alligevel blev det stormvejr. Sådan er troslivet på denne jord en gang imellem. Det kan også storme, selvom vi er på Guds viljes vej. For vejen til himlen snor sig hen over en jord, hvor det blæser. Og det oplever et missionærpar meget håndgribeligt og hårdt og kontant. Det missionærpar, de følte, de fornam, at de havde et kald. Og de fulgte kaldet, og de rejste ud til et fjernt land. De forlod familie, de forlod gode stillinger, de forlod trygge kår og var overbevist om, at de var på Guds viljes vej. Men på missionsstationen syntes ingenting at ville lykkes. En af børnene døde derude, en anden kunne ikke falde til. Og som et desillusioneret missionærpar rejste de hjem med sindet fyldt af smertefulde spørgsmål og tankerne fyldt. Men der hvor de rejste fra med de mange spørgsmål og bristede af håb, der står der i dag en stor, livskraftig menighed. Der hvor de havde slidt uden at se resultater og grædt deres tårer engang, der står der i dag en livskraftig menighed. Prisen var høj, smerterne var mange, men velsignelsen blev stor. Vi ser kort, Gud ser langt. Der er en, der har sagt, at skyggerne i vores liv, det er skygger fra den hånd, Gud velsigner os med. Skyggerne i vores liv, det er skyggerne fra den hånd, Gud velsigner os med. Som kristne lever vi i en verden, der samtidig er ramt af syndefaldet og ramt af genoprettelseskræfterne i Jesus. Og derfor kan vejen sno sig og bølgerne rejse sig. Jesus nøder disciplerne til at sejle ud. De gør, som Jesus siger. Alligevel blev det stormvejr. Tro er ikke en bekvem måde at komme længere end livet på. Tro er at dele mit liv med Jesus. Der er en kirkemand, der engang har sagt, det er som om Guds folk trives bedst i modvind. Det vigtigste det er at være i en situation, hvor vi har behov for Jesus. Når det blæser, så sætter træerne dybe rødder ned i jorden. Og det, der ikke knækker os, det har det med at ranke os. Fokusere på Jesus, så styrker sig, renser sig, fordyber troen det. Det er troen. Måske skabes den tro, der tror uden at se. Måske skabes der derigennem den tro, der tror uden at kunne mærke noget. Måske skabes der den tro, som alene er håb til Gud. Gud skal tak for hver gang det gør. Det mærkes godt at høre ham til. Gud skal tak for det, og det føles godt at høre ham til. Gud skal også tak, at man kan være hans, også når det føles helt modsat. Disciplen Peter er et eksempel på den dristige tro. Hvis det er dig, så lad mig komme ud til dig på vandet. Det var dristigt. Peter var over meget, og han handlede på sin tro. Han risikerer noget. Peter er et eksempel på den dristige tro. Og det er slet ikke sikkert, du og jeg har den samme dristighed i troen.
men vi kan sagtens være i troen alligevel. Men Peter er også et eksempel på en tro, der går under i bølgerne. Da hans blik vendes mod de farefulde bølger, der synker han. Peter bliver fixeret på problemerne, i stedet for på Jesus. Som blikket vendes bort fra Jesus til bølgerne, synker han. Men netop der viser Peter, hvad der er det dybeste i troen. Hvad er den dybeste i troen? Ja, hvad er det dybeste i troen? Er det at kunne citere Romerbrevet uden ad? Er det at have læst så og så mange af de tykke, gode, tykke bøger om tro? Det dybeste i troen, det er Peters råb til Jesus. Jesus frels dog. Det er den inderste kerne i troen. Det dybeste i troen er ikke at kunne forstå. Det dybeste i troen er ikke at kunne regne den ud. Det dybeste i troen, det er ikke engang følelserne. Det dybeste i troen, det er råbet til Jesus. Så Gud skal tak for alle følelserne. Men Gud skal tak, at det dybeste i min tro, det er råbet til Jesus. Og nu slutter vi af med en salmedigter, der rigtig for alvor prøvede det her. Han hed Poul Gerhardt. Poul Gerhardt, han levede ned i lidt syd for Berlin i 1600-tallet. Og det var dengang 30-årskrigen, den gik over området dernede. Og der var død og nød og lidelser og pest og undergang. Her levede Poul Gerhardt. Her havde han hans barndom. Ude i de store skove dernede omkring Berlin, der gik han sine lange ture som barn. Det var før, der var skærme og iPads og hvad det ellers hedder, telefoner. Han gik ture derude i skovene, midt i denne verden, som var ved at gå til i pesten og i krigen. Det var herude, han blev inspireret til at skrive salmen, "Gak ud min sjæl betragt med flid." Det var disse drengeoplevelser ude i skovene dernede. Ellers så var livet for mange måder for Poul Gerhardt stormvær. Han blev forældreløs som barn. Det lykkedes ham at kæmpe sig igen til en uddannelse som præst. Og som præst, der færdedes han rundt i ruinerne, besøgte de syge og begravede de døde. Han fik 5 børn, de 4 de døde, og det gjorde hustruen også. Og kirkeligt var det også en modgangstid. Det endte faktisk med, at han blev fyret, afskediget, fordi han holdt fast ved den lutherske tro. Denne Poul Gerhardt, han har efterladt sig så rig en perlerække af salmer til vores salmebog. Og der er det underlige ved det, at det var mens modgangen var størst, at salmerne de flød fra ham i en mængde, som var helt usandsynlig. Men senere i livet, hvor der blev mere ro på tingene, der var det ligesom om den poetiske åre, den stivnede. Men mens, der var det der. Poul Gerhardt, han har skrevet så mange dejlige salmer. Han blev kaldt trøstens salmedigter. Han har skrevet salmen "Befal du dine veje". Det er også Poul Gerhardt, der har skrevet den salme, vi sang i aften. "Skulle jeg dog være bange, Kristus hel er min del." Poul Gerhardt har skrevet salmen "Den grund, hvorpå jeg bygger", og så videre. Og så har han også skrevet nummer 37, som jeg synes er en perle over alle perler. "Min Gud befaler jeg min vej, ham vil jeg lade råde. Han synes streng, men er det ej, hans straf er selv en nåde. Han byggede himlens høje tag, han aldrig mig forlader. Og slår han ind med tunge slag, så er han dog min fader." Og lige et par vers mere kunne vi måske tage. "Alt hvad han gør, det er rette gjort, og må til lykke føre. Selv når han lukker glædens port og åbner sorgens døre. Med ham bliver selv den sorte nat så lys som morgenrøden. Hvad han ej holder, synker brat og gives hen til døden." Og læg mærke til en ting. Poul Gerhardt gør ikke det, som mange gør i vores tid. Når modgangen kommer, når bølgerne rejser sig, når blæsten er imod, så er der mange, der siger, måske også blandt os, "Kan han ikke give mig et bedre liv, så kan han også passe sig selv, Gud.
Kan han ikke give mig et bedre liv? Hvad gør Poul Gerhard? Han vender sig til Gud med sine glæder. Ungdomsglæderne ude i skovene. Kan Gud min sjæl betragte flid? Han vender sig til Gud med det, der gør ondt. Det er ligesom i Gamle Testamente. Når profeterne de klagede over deres nød, skal ud på Gud, skrev Preben Gok i en bog. Vender sig til Gud med det, der gør ondt. Det er det, der er vejen frem. Og salmen den slutter nummer 37. Nu vel, min Gud, så lægger jeg mit liv i dine hænder. Du har beredet mig en vej, du bedst min vandring kender. Så tag mig i din stærke favn, jeg vil dig lydig være. Jeg ved, det vorder mig til gavn og dig til evig ære. Så slutter vi der, hvor teksten slutter. Den anden tekst, vi læste. Den slutter jo med, at de spørger, hvem er dog han, stormes mester, der gik på søen? Hvem er dog han? Og jeg tror ikke, det er et åbent spørgsmål. Jeg tror svaret, det ligger gemt i spørgsmålet. Det er ham, der er mere. Det er ham, der altid er mere. Hvem er dog han, der gik på landevejene, der led, der døde, der opstod? Hvem er dog han? Det er ham, der altid er mere. Gud giver, at vi må leve vores liv i tryg tillid til ham, Jesus. Han er altid mere. Og er vi hans, så er der altid noget, der hedder mere i vores liv. Lad os bede sammen. Lov og tak. Og evig ære være dig, vor Gud, Far, Søn og Helligånd. Du som var og er og bliver en sandt ren i Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Vi takker dig, Jesus, for hver en dag, hvor det er lyst og godt og let og enkelt. Tak, fordi at den slags dag findes, hvor vi fornemmer, at det er godt at høre dig til. Og vi beder om, at vi må få lige så mange af den slags dage, som vi kan tåle, uden at glemme dig. Men vi takker dig også, og ikke mindre for, at du er der midt i stormen. Du er der midt i jordskælvene i vores liv. Du er der, når blæsten er imod. Og vi beder om, at vi altid må have den tro, der er et råb til dig. Tak, Jesus, at du er altid mere. Og tak, at når vi er sammen med dig, deler vores liv med dig, så er der altid mere end det, vi kan se. Det takker vi for. Så takker vi dig for dagene her på Senior Camping og beder om, at du vil velsigne dem fortsat. Gør det godt at være sammen. Giv du et fællesskab omkring dit ord og din virkelighed. Og giv du os at have blik for hinanden, så vi alle er med i dit gode fællesskab. Vi takker dig og beder dig for det arbejde, der gøres blandt børn, unge og ældre i dit rige. Vi beder dig for de travle. Vi beder dig for manddomstiden med de store afgørelser. Vi beder dig for de svage og for det ufødte liv. Vi beder dig for den ensomme og bange. Og vi beder dig for den, for hvem tilværelsen gik i stykker. Tak fordi, at sammen med dig, så er der altid mere end det, vi kan se. Så beder vi også for dem, vi er bundet til på forskellige vis, med de forskellige slags bånd, hvor børn og børnebørn og oldebørn og de andre relationer. Giv du, at de og vi må være dine, og at vi må være hinandens. Så beder vi dig for enhver, der drog ud i din tjeneste, om det var en tjeneste i forsvaret, om det var en humanitær tjeneste, om det var evangelisk tjeneste, beder vi for dem. Vi beder dig for alle valgte råd i kirke og i stat. Giv du forstand til at træffe gode beslutninger. Vi beder dig for vores dronning og hele hendes hus og hjem og for vores hjem. Og så beder vi om, at når den åbnes, den dør til himlens stad. Og der nævnes de kornes navne. Gud lad os da alle mødes glad og ingen af vores kære savne. Det under os Gud for Kristi blod, vi måtte i himlen havne. Amen. Og lad os rejse, som er apostlen, til at ønske hinanden,
at vor Herres Jesu Kristi nåde, Guds for Fars kærlighed og Helligåndens samfund må være med os alle. Amen. Værsgo at sidde ned.